Mit navn er Sammy, og jeg er 20 år gammel, og jeg har været i gang med forløbet i 4 måneder. Og ja, jeg bor ikke så fancy her, men jeg har lige afsluttet et kundemøde med Cecilius, og det var rigtig godt. Og det ser ud til, at de forhåbentlig bliver den næste kunde, jeg har. Jeg har lige nu har jeg 4 kunder, og ved siden af er jeg fuldtid, ja, på fuldtid hedder det, der er jeg marketingselev. Så det går jeg også og bruger rigtig meget tid på, og jeg prioriterer også rigtig meget den stilling. Så derfor så vil jeg gerne have 5 kunder, og så tror jeg, at så vil jeg gerne holde 5 loyale kunder der. Det er grunden til, at jeg tog Kaspers forløb. Det var fordi, at jeg har lavet en smule marketing, da jeg var yngre, og så talte jeg med Konrad, og Konrad han overbeviste mig om, at jeg skulle nok, jeg ville kick ass. Han var helt sikker, og den usikkerhed, jeg havde i mig selv, jeg havde som om, at Conor, han tog den, og han slugte al den frygt, jeg havde. Og så gik jeg ellers bare i gang. Og jeg så hele forløbet igennem, og så jeg hele forløbet igennem en gang til, og så skrev jeg noter til det hele. Og så begyndte jeg ellers bare at reach ud i mit netværk, og havde også en virksomhed, jeg tidligere havde lavet noget marketing for, da jeg var yngre. Og bare hårdt arbejde, og faktisk bare blive ved. Og fokusere på at lære mere hele tiden. Og så til sidst, så jeg ved ikke, hvordan man kan sige det, men jeg vil ikke sige det helt, men på en eller anden måde, så når man virkelig bare prøver at blive ved, så begynder muligheder at præsentere sig selv, hvis man virkelig bare vil lægge sin tid i det. Fordi det kræver rigtig meget hårdt arbejde, før det giver pote. Men pludselig så kommer mulighederne, og man kommer til at lægge mærke til det. Jo længere tid man er i gang, så pludselig begynder man bare at vælge de muligheder. Og der er også så meget, hver gang der er noget, jeg ikke har forstået, så er det bare ind på en live Q&A, eller ind i fællesskabet på Facebook-gruppen og spørger ind. Og jeg har lært virkelig meget. Og i min alder, der er viden vigtigere end penge. Så det er helt klart, de penge, jeg har offret for at lære, det jeg har lært, det er, sammenligner man det, så det er ingenting. Det er virkelig en gave at være med i det fællesskab. Fedt, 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 Sammy. Og nu er jeg bare lige for at vende tilbage til helt firkantet din situation. Du har noget fuldtid, hvor du har en elevplads som noget marketing ansvarlig eller et eller andet der. Og så har du de 4 kunder ved siden af, hvor du siger, at du max vil have 5, som egentlig lyder meget fornuftigt, hvis du også vil have noget fuldtid ved siden af, og stadig skal have en smule tid til at leve. Men det kunne være sjovt lige at høre, havde du den her fuldtidsstilling, inden du tog Kaspers forløb, eller hvordan? Fordi det var alligevel noget inden for markedsføring. Ja, jeg startede faktisk først som elev den 1. oktober, så jeg havde ikke min stilling, inden jeg begyndte på Kaspers forløb. Jeg var lige færdig gjort min gymnasielle uddannelse, hvor man som udgangspunkt skal have en elevplads efterfølgende, en EUX Business. Og ja, der havde været corona, og det var lidt noget bøvl med pladserne, fordi at det, ja, jeg havde fået ja i nogle virksomheder, men ikke nogle virksomheder, jeg gad være i. Det var for eksempel, at jeg skulle sidde og lave kontoradministration på Nordisk. Det gad jeg ikke. Men Kaspers forløb gjorde, så jeg ligesom begyndt at søge tilbage til de her veje med, at jeg har lavet marketing før, og jeg, det skal jeg nok finde ud af. Så jeg kan lære det. Jeg har al den her viden, jeg har brug for lige her. Og det gjorde så, at da jeg blev elev i Visma, så snakkede jeg ind til, at jeg rigtig gerne ville få lov til at sidde i marketing, og ligesom gøre det her en del af mit elevforløb. Og det fik vi sagt ja til. Så nu hjælper jeg med søgemaskineoptimering og med Facebook, Instagram, Google og LinkedIn-annoncer, og arbejder i marketing næsten al den tid, jeg er der. I hvert fald de næste 6 måneder. Og det er jo super fedt, fordi jeg havde i hvert fald ikke kunne lave hverken Facebook eller Instagram-delen overhovedet, hvis ikke at jeg havde taget Kaspers forløb. For jeg har kun tidligere erfaring fra Google Ads, så jeg fik al min viden fra Kaspers forløb. Og selvfølgelig også communityet, der virkelig har hjulpet mig meget, når jeg har haft problemer med pixel og alt muligt andet bøvl, så har jeg virkelig fået meget hjælp på Q&As og ind i fællesskabet. Det synes jeg sgu egentlig er en meget sjov historie, det der, Sammy. De fleste, de går ud og får sådan nogle kunder og så videre, og det er jo selvfølgelig også det, en stor del af det handler om. Men at du egentlig har fået dig noget fuldtidsjob, ikke at det var måske på grund af Kaspers forløb, men at det var denne her til, at du kommer tilbage til markedsføring, det er sgu meget sjovt, og så er det selvfølgelig på grund af de evner, du får gennem Kaspers forløb, at du så har kunne, hvad kan man sige, fuldføre og få jobbet. Men Sammy, for at vende tilbage til dine kunder, du har 4 kunder. Lad os høre lidt omkring dem. Leverer du nogle fine resultater for dem? Måske kan du også lige komme ind på noget, du charger de her kunder. Cirka. Ja, nuværende de 4 kunder, jeg har,
det er nogle af dem er nogle, jeg har haft i rigtig, rigtig lang tid. Det ene sted, der har jeg jo egentlig, der var jeg ansat tidligere som studentermedhjælper. De fleste af mine kunder, dem charger jeg, eller ja, det er alle mine kunder, charger jeg mellem 5 og 8.000 kroner eksklusiv moms om måneden hver. De har mange forskellige behov nu. En af mine kunder, som er en varevognsudlejning i Holbæk, der hjælper jeg faktisk også bare med sådan LinkedIn og sådan hans organiske, altså sådan bare hans tilstedeværelse. Der er også nogle af mine andre kunder, som Inco Cash & Carry, de har 8 ansatte i deres marketingsafdeling. Der laver jeg kun ads, altså intet andet. Altså, der er det virkelig kun det praktiske. De laver også planer for mig, og sådan, de laver også, det er jo dem, der laver rabatter på varer og sådan nogle ting. Så der laver jeg virkelig kun annoncer på Facebook og Instagram og Google. Der har jeg intet andet. Men det er, jeg har nogle, Inco er jo en rigtig stor kunde, de er jo massive. Og Visma er jo også, ja, det er også massivt. Men jeg har også nogle meget mindre virksomheder, som en aktieanalysevirksomhed, hvor der står jeg for alt selv. Både strategi, og ja, der hjælper jeg ham næsten med, hvad han skal lave. For det, han er kun god til investering. Så jeg har meget brede kunder, og der er ikke nogen af dem, der er i den samme branche. Altså det ene er varevognsudlejning, det andet er aktier, det andet er engroshandel. Så det er, sådan, det er en meget bred branche. Så jeg har ikke rigtig været med at beslutte mig for. Jeg har bare virkelig arbejdet hårdt, og så er der været nogle muligheder, der har præsenteret sig for mig. Og så har jeg tænkt, at det er endnu en chance for at lære noget nyt. Egentlig meget sjovt, du selv lige kommer ind på det med brancher her, fordi der hører vi generelt fra folk, at der går de måske efter lige ja, et par brancher, men det er også fint nok det her med lige at få testet lidt af, så kan du altid se, hvad synes du er sjovest, og derefter så gå efter dem måske. Men du siger 4 kunder, og der charger du dem hver især 5.000 til 8.000, som jo egentlig er det her meget typiske beløb, Kasper siger, at man kan komme ud og charge sine kunder som helt eller relativt ny. Så det må jo samlet set være et sted mellem 20 og 32, hvis ikke matematikken den tager helt fejl. Men Sami, kan du ikke lige prøve at tage os lidt ind omkring kunderne? Leverer du fine resultater for dem? Er de glade for at have den kære Sami til at styre deres markedsføring? Jo, det er klart. Den aktieanalysevirksomhed, jeg arbejder for, der det vi er begyndt, så tror jeg, inden han kører på abonnement, og inden for et par uger, der øgede jeg antallet af abonnenter, han havde med 10%. Og i en branche, hvor det er, at folk betaler per måned, og hans udgifter er ingenting, så var det rigtig mange penge for ham. Altså, så jeg havde meget hurtigt, også fordi det er recurring revenue, så på et års plan, det er jo ikke sikkert, at de alle bliver, men inden for meget kort tid havde jeg på et års, måske skabt ham 50-60.000 kroner i omsætning, inden for nogle uger, fordi at der var nogle gode annoncer, og det leverede. Angrovirksomheden, de havde noget. Det var rigtig ringe, det de havde inden. Så det var faktisk helt utroligt. Det var alt var forkert. Altså optimeringen og hvad man konverterede efter, det hele var forkert. Altså det var penge lige ud af rodet. Det var 12.000 i adspend hver måned, der bare blev kastet væk. Og der kom jeg ind og fik lavet noget ordentlig kampagnestruktur, og fik faktisk opsat nogle konverteringshændelser, som jo er, at de vil gerne have nye tilmeldinger, de vil gerne have nye kunder. Og det er også gået super godt lige siden. Der har selvfølgelig været lidt pause under corona, men det har givet nogle rigtig gode resultater. Altså før havde de intet at måle på, alle deres annoncer var trafikbaseret, og nu har de faktisk nogle annoncer, hvor de kan se, at der kommer kundetilmeldinger ind, der kommer kunder i butikken, og det gør også mig mega glad. Jeg har i hvert fald været meget opsat på det her med mine kunder, at jeg hjælper dem med at opsætte nogle konverteringshændelser, så jeg ligesom kan vise dem konkret, du ved, at det giver noget på bundlinjen, i stedet for bare at køre alle de her trafikannoncer. Så jeg er rigtig glad for at vise resultater for mine kunder. Og de er alle sammen været rigtig glade. Jeg er i hvert fald ikke blevet opsagt endnu, så det tager jeg på en eller anden måde, som at det må være godt. Sami, jeg sidder og tænker på, jeg synes det er ekstremt interessant at høre, hvor meget du ved, du sidder og skyder tager imod som recurring revenue. Det er der måske ikke et år. Du ved, du skyder nogle ting ud, som folk helt nye sidder og lytter til, så tænker, okay, hvad snakker han i virkeligheden om? Du har været i gang i cirka 4-5 måneder. Som deltid har du de her 4 kunder. Det vil sige, at du har en mellem 20 og 32.000 kroner om måneden. Du sidder lige nu ude ved den 5. kunde, du er ved at lukke nu til, du sagde, cirka en 10-12.000 kroner, hvor ja, du vil hjælpe dem med annoncering også. Ja, det vil nok blive. Det vil blive minimum 12.000. Det er også. Ekstra en måned. Jeg håber virkelig også, det er også en kæmpe virksomhed. Jeg sidder herude, og det er. Jeg tror, de har en af Danmarks største bowlinghaller. Det er helt utroligt. Jeg håber virkelig, den går. Det er så fedt. Det er fedt, min ven. Men i hvert fald, det jeg sidder og tænker nu, det er, at der er sikkert rigtig mange, der vil sidde og tænke, okay, ham her Sami, han er også et talent, fordi
han vidste alt det her, og så videre. Du fik den her stilling, lige efter du startede på forløbet. Det kunne godt være, det var planlagt til starten, men så har du selv lagt over på marketing. Kan du prøve at fortælle mig omkring, hvordan har du på de her 4-5 måneder lært så meget, som du har gjort? Har du har bare brugt meget tid? Jeg sætter til at tænke på, det er jo deltid, du har lært alt det her. Hvis du lukker den der kunde, så ligger du på mellem 32 og 44.000 kroner om måneden som deltid. Det vil, altså, og man kan sige, du har et fuldtidsjob ved siden af, det vil svare til, at man kunne have det job som ved siden af sit studie på CBS, eller på KEA, eller Aarhus Universitet. Og det er jo en, altså, det er jo en voldsom studieløn, forstår du, mener? Hvor mange timer bruger du om dagen, og hvad har du gjort anderledes? Altså, Samuel, how have you done this? Hvordan har du gjort det godt? Hvad har du gjort anderledes? Ja, altså det første for mig, det der virkelig fik mig gearet op, det var mindset-modulet. Det var faktisk noget, der gjorde mest for mig, for jeg har ikke altid haft så stor en tro på mig selv. Og jeg har udfordret mig selv meget, men mindset-delen var ligesom det, der fik mig til at tænke, at hvis alle andre kan det her, så kan jeg også. Altså, selvfølgelig kan jeg det. Og jeg begyndte egentlig bare at ændre alle mine rutiner. Jeg havde aldrig læst bøger, inden jeg begyndte på kurset, og jeg tror på de her 4-5 måneder nu, så har jeg har i hvert fald læst 15 bøger minimum. Og jeg har også begyndt på noget, der hedder Go Learn, for at lære endnu mere. Men altså, forløbet havde også rigtig, rigtig mange gode outreach-skabeloner, og der var virkelig meget til at holde mig i hånden. Altså, jeg har selvfølgelig udviklet videre, og nu har jeg selvfølgelig lavet min egen outreach, men der var så meget, der virkelig guidede mig til, at jeg skulle gøre sådan og sådan og sådan. Det var næsten mere guidet, end at gå i skole. Så det var, man blev virkelig holdt i hånden, og det var virkelig fedt, for det gav en den her ekstra tro, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle lave en outreach første gang. Men her var der en halv times video af Kasper, der laver en outreach og viser mig punkt på prikke, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, hele vejen ned til 13, tror jeg. Og det var sådan, jeg lavede mine første 10 outreaches. Altså det var på den måde. Og jeg har virkelig ændret meget på mit liv. Jeg går virkelig meget op i at disciplinere mig selv nu på nogle gange skøre måder, men jeg går meget op i det her med, at motivationen skal ikke være det eneste, der driver mig. Og det nye 2.0 forløb har virkelig også givet mig ekstra indsigt i mig selv. Jeg har faktisk, selvom jeg synes, det går godt, så overvejer jeg næsten at bruge flere penge på, eller jeg mere om mindset, og ja, det har virkelig ændret mit liv, mindset-delen, fordi man opnår i hvert fald ikke noget, hvis man ikke virkelig er stærk omkring sig selv og sin mentalitet. Så jeg har helt klart begyndt at bruge, i starten brugte jeg, det ved jeg ikke, 5 timer om dagen, tror jeg cirka, på at se kurset, og det tog mig jeg tror, jeg brugte en lille uge på at se det igennem første gang, sådan ordentligt, og så igen en lille uge på at se det hele igennem en gang til, og så skrive noter ned til det hele, og begynde at tage action på alle de her ting. Og sidenhen har jeg bare gjort det til en bane, og jeg vil sige, når annoncerne først kører, altså når du har kunderne op og kører, så behøver man, hvis du bruger 2 timer om dagen på annoncerne, så tror jeg, at det, så har du styr på det. Jeg tror ikke, du behøver at bruge mere end det. Opstartsfasen af en kunde, den er anderledes. Du skal bygge alle annoncerne, du skal skrive dem. Det tager lidt længere tid. Men når først det kører, så tager det ikke så lang tid. Og så kan man sagtens have tid til andre ting imens. Men jeg bruger i hvert fald, nu er det så også fordi, at jeg virkelig gerne vil det, men jeg bruger så meget tid, jeg har på enten virksomheden, eller at læse bøger, eller at lave noget andet, som jeg føler vil fremme min udvikling inden for mine kunder. Okay, så helt firkantet, så siger du, selve annoncedelen, og det er det et eller andet sted, kræver for at have de kunder her. Der siger du, der er 2 timer, det måske, så har du rigtig, rigtig fint styr på det, og det er jo nærmest ikke højt sat, men til at have de her 4 kunder. Måske en halv time per kunde per dag, max, siger du. Og så resten derudover, det er lidt selvudvikling, og de her mindset-ting, som du også lidt er inde på, men kan du så ikke lige prøve for... Det hører vi generelt normalt, men det er måske også ofte fra folk, som gør det fuldtid. Men kan vi ikke prøve at høre en hverdag fra dig? Du har et fuldtidsjob, men kan vi ikke høre den helt fra morgenen, fra du står op til nærmest, du går i seng, ikke time for time, men mere eller mindre? Jo, jeg sigter efter at stå op mellem 6 og 7 hver dag. Jeg gradvis skruer langsomt ned, eller sådan, vågner lidt tidligere op hele tiden, og så... vågner jeg op, og så har jeg nogle morgenrutiner, jeg har skrevet ned, fordi at, når jeg er træt om morgenen, kan jeg hurtigt glemme tingene. Men det er, at jeg er ikke så god til at læse fysiske bøger, så om morgenen læser jeg en halv time hver morgen fysisk bog, for ellers vil det kun lydbøger. Og så har jeg en masse andre rutiner, nogle salgsaktiviteter, jeg skal ind og kigge på, og at jeg
har sådan en rutineliste, hvor jeg går igennem, jeg skal meditere om morgenen, og jeg skal lige lave noget fysisk sådan udstrækning, 10 minutter, bare lige så jeg har en time om morgenen, hver morgen til mig selv, hvor jeg ligesom lige får skrevet ned, sådan, hvad vil jeg gerne i dag, og lige får tænkt over og reflekteret over, hvad skal jeg i dag, og hvad gik godt i går, og hvad skal jeg sørge for at gå godt i dag. Og lige meditationdelen, den er jeg rigtig glad for. Det synes jeg giver rigtig godt. Og ellers så bogen får jeg læst. Og så bagefter så tager jeg på arbejde på min fuldtidsstilling. Og der er jeg så generelt cirka 7-8 timer om dagen. Og her sidder jeg så og laver hovedsagelig markedsføring, men ellers også salg. Det er en lidt delt rolle, så det kommer an på, hvilke opgaver der lige kommer forbi mit bord. Men jeg har jo et ansvar af de her annoncer. Og så ved siden af, når jeg har tid, kan jeg godt lide også at lave salgsfremmende aktiviteter, fordi jeg godt kan lide at sælge. Og så ellers, når jeg kommer hjem på min hverdag, så tager jeg, ikke nu med corona, men ellers tager jeg fitness. Det gør jeg 4-5 gange om ugen med nogle af mine gode venner. Og så når jeg ellers kommer hjem, så begynder jeg her at have cirka 3 timer, 4 timer ledigt. Og her er det så, at jeg kigger annoncerne igennem for alle mine kunder, lægger nogle strategiske planer, reflekterer over min dag. Så mediterer jeg igen om aftenen. Det er ikke så lang tid om aftenen, det er kun korte 10 minutter. Men ellers får jeg kigget på alle de annoncer, jeg har lavet for mine kunder, og jeg svarer på beskeder, hvis jeg ikke allerede har gjort det. Og det er her, hvor jeg sådan får lagt rigtig meget af mit fokus på mine kunder, det er om aftenen, når jeg kommer hjem. Så fra klokken 7 til klokken 10, og så går jeg i seng. Går jeg i seng klokken 10. Alright. Jeg tænker, man kan sige, så med det, jeg hører dig sige langt hen ad vejen, og jeg synes jo, det er, altså det er interessant at høre, at hvor gammel var du? Jeg er 20. Du er 20 år gammel. Prøv min ven, du er 20 år gammel. Du har en elevplads. Du tjener 20-32.000 kroner i måneden, deltid plus eventuelt 12.000 kroner ekstra, det vil sige 32-44.000 kroner i måneden. Og du så snakker omkring mindset. Altså sådan, ved du godt faktisk, hvor godt du gør det? Ved du godt faktisk, at dit deltidsjob tjener dobbelt af dit elevjob, og du faktisk, jeg vil ikke sige, at du negligerer det, men du tager det lidt som, ja, mit mindset har lært mig meget mere, det der har gjort, og så videre. Husker du også nogle gange, nu er du kommet i gang i 4-5 måneder, men husker du også at stoppe op og sige, okay, prøv at, jeg gør det faktisk sindssygt godt. Jeg udvikler mit mindset hver dag, jeg lærer noget hver dag, plus jeg har rent faktisk også en indkomst. Ikke fordi, jeg synes det er mega fedt, du ikke ligger det så meget over på det indkomst, fordi det er ikke, det her forløb, og det er også det, vi prøver at kommunikere ud, det er jo ikke noget, komme ind og tjene en masse penge, og alt muligt, nej. Kom ind, jeg skal lære dig nogle ting, jeg skal lære dig, hvordan driver min forretningsmodel, behandle dine kunder godt, og det der med at bruge en halv time, eller bruge en time, eller 2 timer om dagen, behandle dem godt, det er sådan set det vigtigste, levere resultater, så er de sådan set ligeglade, hvor lang tid du bruger, men husk at du nogle gange at stoppe op, altså fordi, du har været gang i 4-5 måneder, men du gør det sgu godt, du gør det, altså i forhold til det deltid, du sidder ude ved en kunde nu, du gerne vil lukke noget stort ned igen her, husker du det? Det må jeg anerkende, det tror jeg ikke gør. Jeg er meget, meget hård ved mig selv. Det er jeg bare. Og det, jeg ved godt, at man skal huske. Altså, jeg tager ferie nogle uger om året, hvor jeg er sammen med venner og familie og kæreste og sådan noget. Så jeg bruger de her, jeg har læst noget om det, at man skal helst tage minimum 4 uger om året fri. Men ellers så, jeg er ikke så god til at stoppe op og lige tænke over, hvad jeg har lavet. Fordi at jeg er meget god til at sådan finde problemer. Og så vil jeg rigtig gerne løse dem. Og når jeg har løst et problem, så skal jeg løse det næste. Så generelt er jeg meget, altså jeg er rigtig, rigtig glad, det er jeg. Men jeg er generelt også tit meget, jeg er meget håbet mig selv. Jeg fanger 100% mener, fordi it's the same for me. Jeg har svært ved at stå over og sige, what have I done? Men omvendt vil jeg også bare sige, det der med, at du hele tiden ikke ser problemer, det er måske et forkert ord, du bliver måske bare hele tiden udfordringer, nye løsningsforslag, du ser hele tiden ting, der kan optimeres. Det er kun super positivt. Det betyder bare, at det, hvor du er i dag, det kan du tredoble om et år. Altså det der meget så sandsynligt for, det er der en odds 21 for, tror jeg, Conrad vil spille den på, hvis jeg kender ham ret. Så vil sige, altså sådan, det er bare vigtigt i hvert fald, det er noget, jeg har lært, og det er bare et tip til dig, min ven. Husk nu nogle gange, stop op og så sige, hey, I'm actually doing fucking good. Du har været i gang i 4-5 måneder. Sidder den kunde nu her, som er ved at lukke, som bruger en halv time på om dagen, som der betaler det samme, som din elevløn gør. Altså, for mig ret, you're doing pretty well. Ja, det er rigtigt. Altså, det er, ja, jeg er også, jeg,
ikke fordi, altså, man kan sige, skal... det er også vigtigt at sige, så, altså, du gør det sindssygt godt. Altså, der er jo elever i Flip, der laver 160.000, men det er også folk, som der sidder sammenlignet sig med dem. Altså, det er jo folk, som har været fra day one af, har været på mastermind, har virkelig sådan, du ved. Men samtidig, du gør det deltid, kan det blive 5 måneder, du er på en, lad os bare sige, efter du lukker den er kun en 30-40.000 kroner om måneden, som deltid. Og nu er det ikke fordi, jeg tror, jeg kommer til at nævne den beløb 3 gange. Det er ikke fordi, vi skal snakke om beløbet, men jeg synes bare, det er interessant, at du tager beløbet som secondary, hvor mange vil tage det som primary, og du tager i virkeligheden, du har en glad hverdag, du har en frihed i din hverdag. Nu kan det godt være, at du har elevplads nu, men du har princippet mulighed for at gøre, hvad du har lyst til, hvis du ikke har haft en elevplads. Altså, du har jo indkomst nok til det, og du arbejder meget med mindset. Så jeg synes, det er ekstremt interessant at høre, og jeg synes, det er fucking godt, hvor du nåede hen, når du er 20 år gammel, min ven. Nu er jeg selv 23, så jeg er flere ældre, men altså sådan, jeg synes sgu, du gør det godt, min ven. Det var bare det, jeg havde at sige lige der. Tak. Jeg vil prøve at huske det. Jeg vil prøve at huske det der med ligesom at være lidt, ja, lidt sødere ved mig selv. Men jeg er bare bange for, at hvis jeg sådan begynder på det her med at være for sød, så er jeg bange for sådan at ryge bag. Det skal du heller ikke gøre. Ja, det er også sådan lidt en sindssygt svær balancegang. Igen, jeg har været sindssygt dårlig til det. Jeg har jo, der er mange mennesker, der køber, hvis de lukker en kunde, så køber de et eller andet. Der er jeg jo meget sådan, jeg har den samme livsstil, ligegyldigt med at lukker 7 kunder, eller 2 kunder, eller 1 kunde, 0 kunder, eller det går dårligt, det går dårligt. Altså, jeg har en livsstil, og den lever jeg. Og så arbejder jeg mandag til lørdag fuld tid, søndag holder jeg fri. Og så en gang holder jeg, for eksempel nu skal jeg over til min Jylland, til mine forældre den her weekend, og holder fri både lørdag og søndag. Men det er vigtigt, at du også gør sådan noget en gang. Minimum hold 1 dag fri om ugen, og en gang om måneden, eller så også tage en hel weekend, hvor du bare kobler af. Det er sådan en god idé. Og så siger du selv det der med ferie til, det er også en god idé. Okay, det skriver jeg lige. Det husker jeg. Han har skrevet bag øret hos Sammy, men, ja. Men Sammy, jeg synes egentlig også, det lyder til, at du, som du selv siger, du er sgu glad, og du hygger dig. Du siger også, normalt, når fitten den er åben, så får du hygget med et par kammerater dernede 4-5 gange om ugen. Så det er jo egentlig, jeg tror, du er egentlig, det lyder til, at du er rigtig, rigtig glad. Det handler også bare meget om prioriteter, og det er jo, at du har fuldtidsjob på 8 timer. Du vil også gerne lidt om selvudvikling. Du vil også have 4-5 kunder, så det er klart, at du bruger meget tid på nogle forskellige ting, og det er jo klart, når man både vil have den her elevplads, men man også vil have nogle kunder ved siden af, og gør det pisse, pisse godt, så er det klart, at der er lidt mindre tid til andre ting, men du får alligevel fundet tid til venner, og det synes jeg er mega, mega nice. Men overall, Sammy, så synes jeg egentlig, at jo, som Kasper siger, jeg synes, du gør det pisse, pisse godt. Det er vildt, hvor langt du er kommet på 4 måneder, jeg kan huske, som jeg også lige fik nævnt til dig, lige inden vi startede interviewet, at du er sgu en af de kald, jeg husker mega, mega tydeligt, også fordi, jeg tror, vi snakket en halv times tid, normalt tager det et kvarter, og der var det helt muligt med, at Sammy, han havde sgu lige blevet færdig med sin uddannelse her, og han skulle lige til Irland, før han kunne købe forløbet, han skulle hen på noget jagt og alt muligt sjovt fise, og så kunne han komme i gang, når han kom hjem, også fordi du havde den her erfaring inden, så det var derfor, man lidt kunne huske dig. Men i hvert fald, Sammy, kan du ikke lige prøve at give os dine 3 bedste råd til dem, der sidder derude måske, overvejer forløbet, dem der lige at komme i gang, eller dem, der bare halter lidt og har svært ved at få deres første kunder, fordi du har trods alt på 4 måneder som deltid ved siden af dit fuldtids elevplads, der har du fået der 4, snart 5 kunder. Pis godt gået. Jo, jeg vil sige, en af dem, jeg synes er rigtig vigtigt, det er det her med, at man skal passe på med ikke at prøve, fordi at gå og være bange for at prøve noget, altså hvad får du ud af det? Det er nej, eller ingenting. Og så kan du prøve, og det værste, du kan få ud af det, det er, at du bliver en oplevelse rigere, og du har fået et nej og en ingenting. Så pas på med det her med ikke at prøve. Altså pas på med ligesom at sige nej til en kunde, uden overhovedet at have spurgt kunden. Det er virkelig farligt, at man går ud fra, at den her kunde, de gider ikke. Altså, tag dig noget tid på at sende outreach. Altså bare gør det. Og så hvis det ikke virker, sender du 2, og så sender du 10 mere, og så sender du 20 mere. Så virkelig det her med, at man skal blive ved. Altså man skal ikke, hvis man virkelig gerne vil det, så skal man i hvert fald ikke give op. Og ellers så... Jeg har faktisk lige en tilføjelse til det. Super nice tip nummer 1, men jeg har en rigtig vigtig tilføjelse til det, fordi jeg faktisk også lavet en hel YouTube-video omkring det. Fordi at ekstremt mange mennesker er drevet af frygt, ekstremt mange mennesker er drevet af, de vil hellere prøve at undgå at blive en stor fiasko, end de vil prøve at opnå det, de reelt gør ved deres liv. Hvis du spørger 100 personer, så... 95 af dem, eller 97 af dem, de vil gerne have frihed i deres liv, lidt mere økonomisk frihed, kunne selv bestemme, hvornår de arbejder, alt det her. Men det er rigtig få mennesker, som tør at sige, nu vil jeg investere lige en lille bitte smule penge,
og faktisk noget, hvor der virkede godt for andre, for rent faktisk at kunne prøve at opnå noget, i stedet for at sige, jeg gider ikke deltage, fordi jeg er bange for, at der bliver en fiasko. Men det, ja, så i stedet for at være bange for at blive en fiasko, så prøv at opnå nogle ting. Er det ikke det, du prøver at sige der? Jo, altså succes, det er at gå fra fejl til fejl og stadig være glad. Altså det, du opnår kun succes ved at fejle en hel masse først. Så det, det ja, er helt klart rigtigt. Så kan man jo enten vælge, altså der er også nogle gange imellem, der er heller ikke, at det skal handle om det, men der er en gang nogen, der kommer til os, og så siger de, hey, kan jeg ikke bare finde det på Google, det siger i forløbet, og der siger vi altid bare, jo, det kan du godt, men du kan også vælge at købe fire og en halv års erfaring, og så spare 3 år din egen rejse, altså fordi jeg giver dig alt det, vi bruger i selskabet. Men altså, det der med, generelt set bare ikke være bange for at prøve at opnå noget. Lad være med at køre den samme rulle, hvis du er tilfreds med det. Prøv i virkeligheden at se, om du kan opnå nogle ting i stedet for. Ja. Jeg tror, vi mistede dit billede der, Sammy. Jeg prøver lige at se. Sådan der. Bare du tilbage. Fantastisk. Fedt. Jamen, jeg giver dig helt ret. Det er virkelig vigtigt, fordi... Altså det forløbet har kostet er jo ingenting i forhold til det, man lærer af det. Også det, jeg vil næsten sige, mindset-delen alene er pengene værd. Fordi den er lige så vigtig for alt det andet også. Og det er virkelig træning. Altså det er virkelig, at man bliver taget i hånden. Og ja, det er i hvert fald vigtigt ikke at være bange for fejl. Fordi frygten for ikke at blive til noget, det vil gøre, at du ikke gør noget. Og det vil ende med, at du så bare ikke bliver til noget. Bare langsomt. That's exactly my fucking words. Altså, du, you're stealing my words. Det er exakt, hvad jeg prøver at sige. Fantastisk. Inden Kasper slår dig helt ud af den, Sammy, så lad os få råd nummer 2 og 3. Ja, det andet råd, jeg vil give, det er nok, at man skal på forhånd, inden man går i gang med forløbet, beslutte sig for, er jeg villig til at lægge mig halvt i det her, eller er jeg villig til at lægge mig 100% i det her? Fordi gør dig selv den tjeneste, at hvis du ikke gider det her helt, så vil jeg bare lade være, fordi så vil du bare skuffe dig selv. Så hvis du virkelig gerne vil det her, og du er opsat på, at du vil få det til at virke, så er jeg overhovedet ikke i tvivl om, at du vil få det til at virke. Jeg tror, der er selvfølgelig også udlandet, men jeg tror, der er 300-400.000 virksomheder i Danmark, og det, ja, der er nok at tage af. Det er der. Der kommer også helt til nye virksomheder. Så hvis man virkelig gerne vil det her forløb, så synes jeg, man skal tage det. Og hvis man virkelig gerne vil have det der mentale boost, så synes jeg også. Men det, mit andet råd er i hvert fald, at tro på dig selv, når du virkelig går ind i det her forløb, fordi du skal bare ud og sparke røv. Du skal virkelig bare tage al den energi, du har, og så lægge den ind i dig selv, og tro på dig selv. Fordi man kan mærke din energi, man kan mærke, hvordan du har det, og hvis du går rundt og tror på dig selv, alle andre omkring dig kan mærke, ham her, han har styr på det, eller hende har styr på det. Fordi det er sådan, at det skinner, din identitet skinner fucking igennem, når du vil noget, og det er... Altså, også det der med, hvis man er ærlig som menneske. Folk, de kan mærke det. Hvis du ikke er ærlig, så kan folk lukke det langt væk fra. Men bare lige hurtigt en ting, der er vigtigt til for jer, det er jo selvfølgelig, at altså sådan, når du siger gå all in, det er jo ikke, fordi man behøver lægge 10 timer om dagen. Altså, du starter selv stille og roligt på et par timer om dagen. Vi plejer at sige, hvis du kan bruge en time om dagen til at starte med, så starte ud der, og så begynder at bruge mere og mere tid, hvis det begynder at gå godt. Ja, altså, det jeg prøvede at sige var bare, at når man ligger og er i gang, så skal man se forløbet fokuseret. Du skal ikke ligge og kigge på Snapchat imens. Altså, beslut dig for at lægge dit fokus her. Tag en beslutning og sige, jeg vil gerne det her. Og derfor har du tænkt dig at sige, jeg dedikerer den her del nu til det her. Og så lav det, og gør det ordentligt. Ikke lav noget sjusket. Mit tredje råd. Ja, det vil faktisk være tålmodig. Det tror jeg faktisk vil være mit tredje råd. For jeg har virkelig haft nogle problemer med utålmodighed. Og det er rigtig godt at være utålmodig. Det er super godt, for det betyder, at du er sulten, du vil have mere. Men man skal samtidig få at bevare den her tålmodighed. Fordi hvis du regner med, at nu sætter du dig her, og nu om 2 måneder, så laver du 100.000 kroner om ugen. Det kan du godt, men pas også på. Fordi man skal også nogle gange, som Kasper siger, man skal lige sætte sig ned og tænke over, hvor godt man egentlig klarer det, og hvor godt man har det. Og man skal nogle gange lige tage en breather og lige slappe af, så man ikke bare... Fordi så kan du sætte alt for høje krav, hvis du hele tiden er utålmodig. Og det kan også, altså du kan heller ikke bare spamme kunderne. Så jeg vil sige, at det er vildt, at et råd omkring tålmodighed kommer fra en gut, der er deltid, har så 5 kunder snart, forhåbentlig, efter 4 måneder. Det er ikke fordi, jeg kunne forestille mig, at du har gået og ventet rigtig længe på dine kunder. Altså du har fået 5 kunder på 4 måneder, det er i gennemsnit under en måned, du bruger per kunde.
det er rigtigt, men jeg har til gengæld også lært rigtig meget om mig selv med det her mindset. Og det har jeg lært, at jeg er meget utålmodig. Og jeg har lært, at jeg er rigtig utålmodig, og jeg skal arbejde med min tålmodighed. Og det er lige så vigtigt, fordi at jeg har i de perioder, jeg ikke har haft kunder, på grund af, at jeg har været utålmodig, eller sådan de perioder, hvor jeg har ventet på svar fra en kunde, så er jeg næsten gået og blevet indebrændt og fået det dårligt. Altså, hvornår svarer de mig? Kom nu! Og det skal man ikke. Altså, så man siger, jeg har lært, at den der tålmodighed er også vigtig. Lav noget godt arbejde, og så skal lykken nok finde vej til dig. Altså, hvis du går og venter på det, så er jeg sikker på, at du skal nok få mulighederne. Du skal bare være klar, når de er der. Du skal være klar til at tage dem. Og så ellers være tålmodig ved dig selv. Ikke gå og være alt for hård, fordi det, man, ens performance bliver kun dårligere, hvis det er, at man går hele tiden og hakker på sig selv. 100%. Så nåede vi til vejs ende med de tre råd, og tre super, super gode råd. Normalt der lader vi bare folk køre alle rådene igennem, men Kasper og jeg, vi kunne simpelthen ikke lige lade være med at komme med kommentarer ind imellem hister her. Super, super fint. Men Sammy, jeg synes egentlig, det har været et fremragende interview. Du har på 4 måneder som deltid, der har du der 4, snart 5 kunder. De her 20.000-32.000 i måneden lige nu. Formodentlig snart mere, hvis du lukker ham her, du lige har haft møde med. Og en sjov pointe, jeg tror, du lige fik nævnt, vi lige starter inden, for du lige siger, at jeg sidder lige herude, det var, at selv samme virksomhedsejer her, han har 9 andre virksomheder, og det er en anden sjov pointe, fordi hvis du så gør det godt for ham, så tror jeg sgu også, han vil have dig ind over 1, 2, 3 af de andre måske. Det kunne jeg da forestille mig. Ja, det har også været intens med, jeg sad med flere i dag og skulle havde præsentation med, og ja, det er forhåbentlig, men det er også tak for mødet, eller ja, interviewet, det var super fedt. Jeg fik lige nogle gode råd med os, og blev jeg også lidt klogere nu jo. Så tak for jeres tid. Sammen, jeg vil også gerne sige tusind tak, og jeg vil gerne sige, jeg ønsker dig det absolut bedste. Det gør jeg med alle flippet, men det er super cool, og jeg vil også sige til dig, at bliv ved i den hastighed, du har, måske. Jeg synes ikke, du skal gøre det langsommere. Bare en gang imellem holde fri en søndag, gerne hver søndag, og en gang imellem holde fri en weekend, måske en gang om måneden. Og så sæt et mål, der hedder, altså, gå efter 100.000 kroner i måneden til 1. januar, eller 80.000 kroner i måneden, noget i den stil. Og så gå efter det, sådan for alvor. Jeg ved godt, det er deltid, men jeg tror, du har noget i det, jeg tror faktisk godt, du kan. Og det lyder voldsomt, at du kunne tjene 80.000 kroner deltid i måneden, men jeg tror godt, du kan. Honestly. Så, jamen, så må jeg jo, jeg læste noget om, at 90% af alle de mål, du ikke skriver ned, de bliver ikke til noget. Så jeg har måttet tage hjem og skrive 80.000 kroner ned om måneden nu. Og skrive 1. januar. Så gør det. Måske ikke 1. januar, så skal om 12 måneder. 1. marts 2022. Okay. Gå efter det. Det må blive det. Ja, det må blive det. Det er, ja, det må det hedde.